Men kan du sneak derud og gå op ad trappen og banke på og løbe tilbage under egentlig? Ja, det gør jeg, det gør jeg. Fordi hvis du sneaker, kan hun ikke høre dig først, når du løber tilbage, jo. Jeg er lige godt. Nej, du skal optage det der, mand. Jeg optager det også. Gør du? Nice. Nu. Okay, shit. Oh my god. Shit. Fucking Belender, mand. Hvad? Hun hopper ud af sit tabe, rækker sin ben og går efter fat i hende. Wow. Men har hun ikke været i position til at skyde, eller hvad? Nej, men du var rigtig meget tilbage. Det er ikke rigtig fordi jeg kan ikke gå særlig langt ud, før jeg skød. Nej. Hun er hun ikke har tjekket under trappen, egentlig. Nej, der er sådan en kæmpe busk under trappen. Jeg er næsten Åh. ude at se, hvis man ikke sådan stopper op og kigger rigtig. Kan jeg gå op og Yeah. Du er fedt i chatten, du skal huske der eller et eller andet. Cyborg, is it you? Oh. Det var fis. Fuck, det var fis så sjovt, jo. Savage side. Okay. Dørfis var det bedste, jo. Hvad? Hvis hun ikke forstår det, ikke? Cyborg. Det er mig, Okay. Godt. Okay. Malle mit forstår den sikkert ikke. Hun tænker, what? Hvem banker på mit dør? Oh. Nej. Oh my fucking god, man. Svag, okay. Du har også fået AIDS, jo. Jeg har fået den her. Jeg mistede hjerneceller. De der bare knækket i. Så skyder jeg efter mig. Jeg står og skyder ind i busket, tror jeg. Ja, det var sandt. Tænker, I will get you, Cyborg. Altså, jeg ændrede mit billede også til Cyborg, hvor han er i en disguise. Jeg ved ikke, hvem Cyborg er, men jeg havde set, du havde ændret det. Han har fået taget skæg og Bank på igen. Skriv lige B-A-N-K, sådan. B-Enter, og så A-Enter. Havde hun ikke fattet det dig egentlig? Jo. Tror jeg.
rigtig mange døre. Jeg kan bare høre sådan 5-6 døre blive åbnet i træk. Det er som mig. Nu står hun på den anden side af døren og banker på. Gør hun? Ja. Nå, ikke engang. Jeg ved ikke, du var trappe. Kom nu op. Ja. Lige fjerdet. nej, Jivat. Jeg mener, det er bare bank på, og så bare stå, og så bare når hun åbner, bare pløk hende. Det kunne også være fucking sjovt. Hun tænker bare, fuck. Hvad? Men bliver du bare stående nu? Ja. Man kan bare høre rigtig, når en dør bliver åbnet. Åben for der. Hvordan har du sådan der? Er hun ikke kommet ud? Bare bliv ved med at banke på. På den tidspunkt må hun skulle da kigge. Jeg har lige prøvet at skyde mit turret, ikke? Med sniper, så hvor man skrev den skrev 5. Okay. Måske. Du skal lave den der knækket smiley, Sebastian laver jo. Skal jeg lige, må jeg ikke komme ind, Malou? Please, Malou. Og så bare sådan bank på at sige, det er lånet. Bank på at sige, det er lånet. Okay. Nej, jeg skal ikke gå lige ud, kom ind igen og hedde lånet. Og profilbilleder. Men du går ind i et... Du går ind i spiller Fish CS Mob er der, ikke? Og så hvad hedder, klipper du hendes mors ansigt, der ligger den. Nej, okay, holy shit, man. Altså, så at man ikke smasker bare ud af den her server. Tror jeg også. Fucking stalker, mand. Lav lige sådan en kæde af det smiley. Så det var Kurt.
Hvad hedder du? Malou. Hedder du også? Jeg havde Malou, mand. Men det kunne være fucking sjovt, hvis alle så bare kom ind og hed Malou på et tidspunkt. Bare sådan, alle tre logger ind på samme tidspunkt, hedder Malou og har hendes Facebook-billede. Fuck. Vi blev bare sikkert battet. Dumt jo. Men det ville stadig være sjovt. Et billede af Rust. Eller bare, som hedder Lone. Var det ikke hedder Malou, der hedder Lola, måske den anden hedder hendes kærestes navn. Ja, hvad var det? Et eller andet stik eller sådan noget? Var det Mastik eller sådan? Ja, du... Oh my fuck. Fucking galt navn, mand. Jeg tænker sikkert Cyborg lige med det. Skal vi lige stoppe med at kaste granater, eller? Stop. Så kommer dyrene væk. Okay, i den der socket, man kan stash ting i. Det kunne også være ret sjovt, hvis vi alle tre havde været der og gemt os forskellige steder, og så banket på samme tid. Jeg døde der. Ja. Fair nok. Er granaten eller hvad? Nej, turret. Jeg ved ikke, den skød på mig alligevel. Jeg har nok ændret den til at få det. Det kunne også være ret sjovt, hvis vi alle tre skiftede navn til Cyborg Frankie. Og profilbilledet. Ja, godt. Så ville jeg bare tænke, fuck.